Hvor gammel var hun der? Mm. Og det var 13. Ved 13 års alderen. Ved du, om der skete noget i Isis liv dengang? Mm. Mm. Det gør jeg. Og hvad skete der? Ved du det? Der er sket meget. Der skete meget, okay. Der har været noget masse ting med hendes mor og kommunen, der har været inde over og mente, at hun skulle være hos en plejefamilie i stedet for. Okay. Mm. Og det var sådan der omkring, at det først blev opdaget, at hendes mor havde alkoholproblemer og stofmisbrug. Ja. Mm. Okay. Føler du nogensinde, at du sådan skal passe på, Isi? Ja, Mm. det gør jeg. Så det er måske ikke helt tilfældigt, at I fandt hinanden, da hun havde en svær tid. Nej, det kan man godt sige. Ja. Tror du, Isi, hun føler, at du passer på hende? Til dels. Til dels. Mm. Ja. Man kan sige, førhen havde hun sin storebror. Mm. Han var også meget beskyttende. Okay. Men ja. Det er medicin, I får nu. Kan du mærke noget af det? Så vi har lidt kaffe og te derovre, så står Jeg tror jeg Ja, bare. det kan jeg godt. Der er også der er en grund til, at jeg ikke er fan af også den. dig, hvis du vil have noget te Ja. og kaffe, så er der herovre. Mm. Og hvad er det, den gør ved dig? Der er vi ikke super enige. Der er I ikke super enige. Nej. Nej. Så hvad mener du om det? Så når du spørger mig, hvad den gør ved mig, kan godt have en svær, hvad kan man sige, svær måde at trænge igennem på. Ja. Mm. Så du må rette mig, hvis det er forkert, men det jeg sådan lidt hører dig sige, det er, at ved det her medicin, så er der måske ikke lige så meget plads til dig. Ja. Okay. Ja, det lyder selvfølgelig også frustrerende. Ja. Men kan du forstå, hvorfor I skal have medicinen? Ikke rigtigt. Ikke helt. Altså, jeg tænker, at vi har det meget godt. Ja. Men I er også uenige. Vi er uenige på nogle punkter, men altså, det er man vel også med sine forældre eller sine søskende på et eller andet tidspunkt. Ikke? Ja. Men det betyder stadig ikke, at der er nogen, der skal, hvad kan man sige, fjernes. Nej. Men det er jo fordi, at vi bliver også nødt til at... For det første, så skal vi passe på Isi. Vi skal også passe på dig. Så skal vi også passe på dem, vi omgås med. Det får mig til at fortælle som om, at vi er nogle farlige personer. Ikke nødvendigvis. Men man kan sige, at jeg tror, at de fleste personer kan blive farlige, hvis de bliver presset nok. Selv dig? Det er jeg sikker på. Og der tænker jeg jo også, at der er Isi også har været presset. Er det sikkert meget stadig. Hvordan kunne du selv forestille dig, sådan din dagligdag skulle være, hvis det var? Hvis jeg helt selv kunne vælge. Ja. Så havde jeg nok
taget en små tur ude i byen og kigge mig lidt rundt. Måske Ja. ringet på et par døre. Inviteret mig. Inviteret dig selv ind, simpelthen. Mm. Okay. Er det hos nogen, du kender, eller? Må jeg afbryde? Det kan man godt sige. Når du siger ind, hvis Smiley, hvor ind er det, du nævner så? Ind hvor? Inviterer mig selv ind. Altså, så ligesom at komme Hos... ud, eller hvad? Ja, ligesom jeg På en kommer måde. hjem og banker på din dør og inviterer mig selv indenfor. På en måde, hvis du gerne vil. Gerne have. Ja, forstået. Jeg er noteret bare nu. Tak. Er der mere, du skal spørge om, så må du sige til. Ja, selvfølgelig. Så du kan få det hele med. Ja. Og hvis I er sultne eller tørstige, så har jeg lavet lidt kaffe og te over det, og det I tager bare. Men det er perfekt. Hvis, okay, men så hvis du banker på hos nogen af de, og du sådan gerne vil invitere dig selv ind, og de nægter, vil du så gå videre til det næste, eller hvordan? Kommer lidt an på, hvor vigtig den samtale er, jeg skal have med vedkommende. Okay. Hvis det nu er en meget vigtig samtale, så tænker jeg da ikke bare, jeg bare smutter. Nej, okay. Men det er ikke fordi, der er ikke nogen bestemte derude, som du tænker, at dem skal jeg lige forbi? Der er nok et par stykker. Der er et par stykker? Men ja. Det er noget, jeg ved, og noget, I kan vigtigt. Det vil jo ligesom fjerne overraskelsen, ikke? Okay, på den måde. Alright. Det er ikke særlig sjovt, du ved, hvad du får i julegave, vel? Ej, det er fandme træls. Ja. Så ryger luften ned i ballonen med for tiden. Ja. Det er træls, når man finder indkøbslisten. Ja. Tænker du ellers, er der noget, der sådan, du tænker, at jeg kunne gøre for dig? Ja, det er jo lige det. Må jeg spørge om noget? Hvis Smiley nu har hende kan jeg lige sige der, vores fælles ven der, ikke? Hun er jo så faktisk fået et lille lov til et lille forbrug, og det kan du vel egentlig lige fortælle mig lidt om, så hvis, om det er kommet igennem og sådan noget. Er det det? Altså har hun fået det her forbrug, som vi snakkede om siden sidst? Altså, der har jo været noget rod i det. Der har været rod i det, okay. Ja, der har været lidt rod i det. Jeg tænker også, jeg ved ikke om Smiley ved det, men Isha har jo i hvert fald modtaget en regning. En regning? På hvad? På det lovforslag, der er blevet lavet. Alright. Så der er sket lidt en misforståelse der. Jeg skal have fat i, jeg skal snakke med en advokat senere i dag. Og så skubber vi lidt på det. Og jeg tænker, at så er der ved at være styr på det. Og hvad med det der medicinforbrug, der skulle være midlertidigt? Er det noget, der er blevet benyttet sig af? Det ved jeg ikke, Per, om du kan svare på, eller så vi? Jamen, det er blevet benyttet de 5, vi fik udleveret den aften. Ja, har du prøvet det? Hvis Smiley? Er det noget, du har kendskab til? Eller er det kun Easy, der, hvad skal man sige, har haft nyttelse af det? Hvad stod der, chat? Det lyder til, at der er en kamp i gang inde i hende lige nu. Ja. Altså, hun er en ansigtsudtryk, eller? Og er hun ikke sådan? Ja, fordi hun bare bliver stille midt i samtalen. Alright. Nå, så og hvor langt er processen egentlig, Zoe? Er det noget, du ved? Op til 5 minutter.
Når det er op til 5 minutter med... Nej, før du kan risikere at få svar fra hende igen. Der kan godt gå 5 minutter. Hvad mener du? Yes. Hallo? Det var lidt hurtigere end 5 minutter. Goddag, Hej. frøken. Hej. Ja, bare roligt, du er ikke problemer i dag. Okay. Hørte du, hvad jeg snakkede om? Eller hvad jeg spurgte om? Nej, hvad er du spurgt om? Nej, du blev spurgt om... jamen, IC, er det nu når vi snakkede om det her lille lægelige middel? Jeg kan ikke lide, vi står altid med stil. Nå, nu skal du have... IC, jeg tænker på det her, at du fik til rådighed af det ene og sådan noget, ikke? Hvad synes du egentlig om det? Var det noget for dig, eller det var det måske ikke? Okay, den skal jeg lige have igen. Altså det, du ligesom fik til rådighed, altså som midlertidigt for lægerne af... Medicinsk cannabis. Ja, Nå, ja, det er det- præcis, ja. det. Ja. Hvad er der med det, siger du? Om det, hvad spørger du om? Jamen er det noget, du har nyt eller prøvet? Eller, altså jeg har ikke haft nogen opdatering på det. Prøvet, ja. Om det har gjort noget? Ja, meget lidt. Meget lidt, okay. Alright. Ja. Fordi at, Så, ja, Altså, jeg var jo... det er jo ikke, det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg gerne vil have det, ja, hvad kan man sige? The real deal. The real deal, ja. Ja, okay. Ja, vi er jo stadig, jeg kan forstå på så at der lige har været en lille pump på vejen, men det er stadig undervejs. Det er noget med, at du har fået en lille regning på det, eller altså. Ikke så meget det, andet end at det bare ligner, at jeg ikke har betalt min advokat. Ja, fordi jeg Jo, ikke er fordi millionær. Ja, det her lovforslag er jo blevet sendt ind på vegne af ISI. Ja. Hvilket det jo egentlig ikke burde. Det er jo ikke ISI, der beder om det. Det er også som i beredskabet. Hvad mener Ja. du med det? Det er da Isi, der har bedt om det. Men problemet er, at det står som om det er mig, der ansøger, og det er det ikke. Det skal være advokaten, der søger. Det var det, jeg fik at vide af, Rocco. Og han kom op til mig i går og sagde, at de havde trådt gevaldigt i den, de der 2 advokater der. Først så ville Trace Compagnon, eller hvad fanden han nu er, have 5 millioner for selve sagen. Hvor Trace sagde, at okay, det er måske lidt voldsomt. Så han satte ned til 1 million. Men Niklas? Og det er overhovedet ikke 1 million værd. Så de bruger lidt min sag som jeg sådan skal noget. lige, er det en indgangsforestilling? Altså en indgangsbetaling, eller hvad? Det går jeg ud fra, det er. Så de bruger lidt dig som en kilde til at tjene nogle penge på noget? De bruger min sag som en fucking cash cow. Altså for at mælke alle de fucking... Nu skal vi lige holde fast i det gode ved det her, ikke? At du ligesom får den her. Men altså, ja. Det er meget hvad, så det der foregår med de advokater, det er ligegyldigt nu. Vi bruger det ikke. Nej. Fordi det er jo ikke et lovforslag, som vi er ude efter. Vi er ude efter en kendelse. Og den kan også blive bearbejdet forholdsvis hurtigere. Ja. Men under omstændigheder, så var det egentlig bare lige for at høre, om det var noget, der ligesom indtil da kunne... Nu spurgte jeg jo, vi lige snakkede med Smiley dengang, ikke? Og der prøvede jeg jo lidt at spørge hende, om hun også har prøvet noget af det her midlertidigt, om det måske havde nogen påvirkning på hende eller lignende. Men så forsvandt hun lidt, så det var egentlig derfor. Jeg lige spurgte dig nu her, ikke, Isi? Okay. Og så vil jeg jo gerne bekræfte, at jeg holder mine ord, ikke? Som jeg altid har gjort over for dig, ikke? For det havde med Smiley jo bare lidt svært ved at tro på, at jeg ikke er sådan. Så. Jeg tror, det er lidt svært det der med, du ved, at der er en, der ikke gør det, og så fejrer man dem over alle over en kamp, ikke? Ja, det er jo når man ser det store billede, ikke? Egentlig skal jeg også nogle gange. Eller, når man skal se det store billede, hedder det, at hun så er lidt mere snæversynet og kun lige ser de her små situationer, der skete her uheldige situationer, hvor det blev til forleden, ikke? Og det er jo sådan set ikke... Det var lidt ude af mine hænder, så jeg kunne ikke rigtig gøre noget ved det. Hun har så ikke set det store billede, jeg er kommet herop for at tage en snak med. Det kunne hun ikke lige forstå, hvis du kan følge mig. Men og vi har jo faktisk samlet flere i dag, altså også selve Per, altså der kræfter været igennem tiden med dig i lang tid, ikke? Og begyndt at blive forholdet over, kan vi se, ikke?
Den skulle da være længe. Selvfølgelig er Per, det er selvfølgelig Det er sgu da blå med striber. et smil på læben, at vi siger det, Per. Det står og hygger alle sammen, ikke? Men så er der jo kommet en ny på, ikke? Her med McLean der og Zoe her. 34, ikke? Altså alle de her, de er jo sgu for dig med Smiley, ikke? Så... Men det kan med Smiley åbenbart ikke lige se endnu. Det virkede måske lidt sådan en smule faktisk alligevel, fordi hun havde egentlig en fin dialog her nu med det nye psykiater Zoe, så det er jo skide godt. Ja, og så ham, jeg ved ikke om Zoe, du også lige ved nu, når hun er tilbage, lige fortælle, at Charlie egentlig er væk fra sagen nu, eventuelt. Det er lidt ud fra mit område, må jeg sige. Jeg ved ikke, om du har snakket med hende om det. Jo, jeg er i hvert fald, jeg har da fortalt Izzy, at Charlie han har taget af sagen. Og nå, ja, så... Ja, så det er der styr på. Ja, altså det... Så ja, ham håber jeg ikke lige, jeg ser forløbig. Nej, og for det skal du heller ikke, hvis du ikke har lyst til det. Så er det så nemt. Hun er glad for at spille på den. Så... Det hun har fået af Charlie. Jeg tænker sgu ikke så meget for mig, men mere for ham selv, ikke? Altså. Ja. Og det kan Adrian, velkommen til. Tak for nu. Alright. Hvordan har du det ellers?